Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det tirsdag, og ja, der er jo stadig det der coronafri noget. Det er der jo i 2 uger eller sådan. Men jeg har fået noget at spise nu, kan I se her. Det er altså lidt æblejuice og nogle æbler og sådan noget. Og så sidder jeg foran min fjernsyn, og så ser Phineas og Ferb, så det er nu rigtig hyggeligt, så nu skal jeg lige spise, så velkommen til den nye dag her i mit liv. Så har jeg fået spist morgenmad og set lidt fjernsyn, det var mega lækkert, og ja, jeg har fået startet min computer op, som jeg kommer til at gøre hele den her stykke tid her, og jeg skal til at se nogle YouTube-videoer. Jeg har fået besked fra Rasmus Brohave, han har udgivet en ny video, Morten Mønst har udgivet en ny video, Tobias Møller har udgivet en ny video, Robin Samtid har, og far, mor og Mønster har, kan I se her. Så det jeg skal tage sig nu, det der med Rasmus, så kunne jeg ellers bare op af. Det skal jeg lige få tiden til at gå lidt med nu. Og det er simpelthen så dejligt, fordi jeg kan få lov til at se videoerne nu, og uden problemer. I forhold til, når jeg er nede på Limfjordskolen, der er der problemer hele tiden med YouTube. Så det er derfor, jeg altid kun gør det om aftenen på Limfjordskolen. Så ja, men det er nu dejligt, at jeg kan komme til det nu. Så nu skal jeg se de her videoer her. Så har jeg fået set de der YouTube-videoer af mig. De var mega gode, og det var hyggeligt dem. Og nu er jeg gået ind i GTA 5. Fordi så kan jeg lade være med at ringe til mig, når jeg filmer. Men nu er jeg gået ind i GTA 5, så kan jeg lige så godt køre noget race, og så komme i level 253 og få 2,2 millioner dollars. Så nu skal jeg spille GTA 5. Så har jeg fået spillet lidt GTA 5, og det var hyggeligt nok, og nu er vi faktisk på vej til Rema for at handle lidt hvidløgsflyt, eller se om de har noget. Fordi vi skal lasagnette i morgen, så det skal nok blive mega lækkert. Så nu er vi på vej til Rema. Så er vi kommet ind i Rema. Vi skulle lige et par ting først ned. Vi skulle lige et smut forbi apoteket, et smut forbi mors arbejde eller rådhus. Fordi min mor skal have sådan en adapter til sin computerskærme og sådan noget. Så ja, det fik vi også lige gjort, og nu er vi lige kommet en tur i Rema, og der er ingen mennesker, eller der er et par få mennesker, men der er på at se her. Så det kan man godt se, der er godt nok ikke mange mennesker, som det plejer, men nu skal vi lige have fat i det, vi skal have. Nå, det var det, du ville. Så er vi kommet hjem fra Rema og har handlet lidt hvidløgsflyt, og så fik vi også handlet lidt chips og kiks og sådan lidt hvad, som jeg så i det sidste klip. Så det var mega lækkert, og nu er vi kommet hjem i varmen. Det er også rigtig lækkert. Jeg har fået startet min computer op, så det er også sådan lidt hyggeligt nok. Og nu, nu tror jeg bare, at jeg skal slappe lidt af med noget YouTube. Hey, så du det? Han for fanden bare! Han må have brugt en form for sløringsteknik. Nej, det er en alvorlig film. Phineas og Ferb. Min tid er begrænset. Så har jeg fået set de der videoer, der er færdige, og de var mega gode. Og så imens der fik jeg lige et par kiks, og dem spiste jeg lige af foran fjernsynet. Så det var mega hyggeligt dem. Og vi har fået spist aftensmad nu. Vi fik medisterpølse, jeg fik bare en medisterpølse, og så hvor der var brun sovs og kartofler sådan til. Så det var nu hyggeligt nok. Og nu er jeg kommet herind, og så ser jeg lidt fjernsyn, fordi at jeg har fået lidt tykke. Jeg har fået bare sauerkraut med onion chips, så lige før. Og det hygger med at se School of Rock på Nickelodeon. Så med et glas sportsaft der, og så med sauerkraut med onion chips her. Så det er jo bare lækkert, så det skal jeg hygge med nu. Mod The Tarrington Prep, et eller andet, i den årlige akademiske tikkamp. Og i år laver vi ikke den kedelige quiz. Så har jeg fået spist den der skål barbecue, eller sour cream chips, og det var mega lækkert. Og også det der glas saftband, det var mega lækkert, og så lidt fjernsyn, det var også mega hyggeligt. Og jeg har fået nattøj på, og nu jeg har lige startet computeren op, fordi jeg skal til at redigere den her blog her.
Så hvis du godt kunne lide at se med i denne her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv, men indtil da, så hej hej!